gjort 4 x 100 meter, mens kvinderne løber om guld på 4 x 400 meter. Og når vi er her igen, har vi også besøg af den danske bronzevinder, badmintonspilleren Jens Eriksen. Samtidig er Jes Dorph stadig med fra Kajen i Athen. På gensyn. TV2 og Lån og Spar Bank præsenterede OL i Athen. To fiskere fra Strandby gik ned med deres kutter. Nu leder man efter årsagen. Der har sandsynligvis været en kollision derude, og det er årsagen til, at fiskeskibet er sunket. Morgenavisen Jyllandsposten bringer orden i læsernes verdensbillede. Med en avis, der er skrevet og redigeret, så den både udfordrer og skaber overblik. En avis, som giver lyst til fordybelse. Læs Jyllandsposten, hvis de vil vide mere. Alaska, vågne, nej ikke. Agune. Alaska, vågne, nej ikke. Katevne, GMO. Abola. Fælles europæisk økomærke. Fordi de andre ikke kan sige ø. Økologi, så alle kan forstå det. I Silvan gør vi det selv. Hvordan skulle vi ellers kunne tjekke de stakke vis af varer, du kan spare stort på, når vi på søndag kl. 10-16 starter containerkup i Silvan. Halløjsa, står I der og venter på mig? Ja, der var sgu lidt købe hul 15. Skidt byt, for nu skal I se lige paveri. Hvor nøglen? Jeg vil glemme den. Det ligger jo knap nok et stenkast fra vandet med sydvendte stuer og ensuite. Og her har vi sove, næ bade, næ køkken med fritlagte spær. Kan I lide det? I får en bolig med masser af sjæl, så sandt som min bukse har flammet. Ellers tak. Vi vil have en ordentlig handel. Er det den slags fordom, du har med ejendomsmæglere, så kom ind til Nybolig. Her forstår vi, at en ordentlig fremvisning er en del af en ordentlig handel. Et godt tilbud. I morgen søndag sparer du 25-50% på alle madrasser i Jysk. For eksempel en Dreamzone boksmadras med topmadras, nu halv pris, kun 1.500 kroner. Eller en vendbar Dreamzone springmadras, nu også halv pris, kun 1.000 kroner. I morgen søndag fra 10 til 17 giver vi dig råd og vejledning om liggekomfort, posefjeder og meget mere. Du kan oven i købet spare 25-50% på alle madrasser. Jysk, et godt tilbud. This is a man's world. Ham har du snart set mange gange. This is a man's world. Men på tv kan du ikke rigtig smage, hvorfor Sens EU er en sensationel kop frisk brygget kaffe. Prøv selv. Smag selv. Lad Team Sens EU overbevise dig med en demonstration og et godt tilbud. Mød Team Sens EU i udvalgte butikker for disse kæder. Vind for millioner! Spar tusindvis af kroner! Kom som du er, og tag familien med! Fødselsdag i Bilka! Tilbud, lotteri og søndagsskum! Bilka! Gyngehøvdingen. Nu kan du gense den populære tv-serie på DVD og VHS. Heltmodige og snedige gerninger. Jeg gør det ikke kun for hans skyld, men også fordi jeg ikke ønsker, at Palle skal blive svensk. Kærlighed og intriger. Det hele med glimt i øjet. Alle 6 afsnit samlet på dobbelt-DVD og VHS. Det er farligt at trække vejret. Gyngehøvdingen. Fås overalt. Goddag. Jeg kommer ind fra Forbrugerdirektoratet. Vi bliver desværre nødt til at lukke punkt 1. Hvorfor du det? Jamen altså har jeg ret i, at I kører med nogle usandsynligt lave priser herinde. Ja. Er der noget galt i det? Tusind tak for det. Det er en indrømmelse, jeg vil kunne bruge i retten. For ved du hvad? Så vil alle nemlig kunne se, hvad det er, I har gang i. Ja, vi har for eksempel gang i en KGK affugter til kun 999. Spar 600. Det er det.
af de ting, du taler om. Fokuserer vi hos NyKredit kun på alt, du kan eje. Resten er op til dig. Venner er tilbage. Tirsdag 20.50. Her på TV2. TV2 og Kanal Digital præsenterer Venner. Dags dato i morgen. Demonstration på en stille villavej i Odense mod billig arbejdskraft østfra. Vi kan ikke konkurrere med 25-30 kroner i timen. Men hvad siger litauerne? Og så dykker vi ned i vores allesammens familiealbum. Dags dato i morgen kl. 20 på TV2. Ros fra nordjyske fiskere efter redningsaktionen ved Læsø. Jamen, jeg synes, det fungerer optimalt. Det har virkelig været en god sæson, og det, jeg synes, der er det allerbedste ved det, det er nu, at vi har haft 4 sæsoner i træk, hvor det er bare gået fremad og fremad. Upti, den må lade kringle. Dyret Hugo hos din konditorbager. Prøv vores lækre djunglemuffins. Du finder os på konditorbager.dk. De næste 14 dage er der mange penge at spare i ID-møbler. Vi har halv pris på mange af vores tilbud. For eksempel har vi lige nu luksus elevationsboksmadrasser inklusiv fed topmadras, spar helt op til 6.000 kroner. Eller er du mere til det traditionelle, så har vi tilbud på boksmadrasser. Spar op til 3.000 kroner på sættet. ID-møbler i Aalborg, Hjørring og Frederikshavn. Vil du bo på Blikilde i Aalborg? Med perfekt placering nær Sundgårdsholmsparken og smuk udsigt over Aalborg og Limfjorden. Kuben har udviklet dette spændende andelsboligprojekt med lejligheder fra 110 til 115 kvadratmeter, der er smagfuldt indrettet og har store solrige altaner samt elevator. Kom til åben skurvogn lørdag og søndag fra 13 til 14.30 på Blikilde Allé i Aalborg. På gensyn, EDC-mailerne Anker Nørgaard. Få inspiration til seniorlivet på 50+ i Aalborg Kongres og Kulturcenter. Foredrag, ferie, bolig i udlandet, investeringsmøder, helse, gastronomi og meget mere. Interesseret? Se hele programmet på akkc.dk. Louise. Lola. Talking to me? Briller fra Profil Optik. Få din personlighed frem. Og nu introducerer vi optikerbriller til lav pris. Kun 4,98 inklusiv glas. Hos Profil Optik. Find din nærmeste profiloptiker på profiloptik.dk. Lisa er billedhugger. Finn er saxofonist. Ellen er yogi. Hvad vil du være i år? Find ud af det hos FOF. Se årets kurser på fof.dk eller i vores katalog. When I walk around in this sleepy town, I think of him. Old memories inside, I smile. Unoform. Daglig selvforkælelse. TV Nord med nyheder, reportager og glimt fra næste uge her på TV Nord. God aften. Først nyhederne.